Når jeg arbejder med en digital købsrejse, så handler det selvfølgelig først og fremmest om at sige, at dukker vi op der, hvor brugerne starter? For hvis vi ikke gør det, så bliver vi ikke en del af rejsen. Step 2, det vil være for langt de fleste, der vil næste step selvfølgelig være, at man går på website for at undersøge det her produkt. Lige meget, hvor vi ender med at købe det, og hvordan vi ender med at købe det. Og her der er det bare sådan, at hvis vi møder en friktion på den her rejse, så er vi væk, Gården, og så er vi måske på vej over til konkurrenten. Og der er jo mange ting i hver af de her faser, som man skal have styr på. Men jeg, i den her video, der vil jeg godt bare vise en lille detalje, som ødelægger den her rejse for mig. Det gør det for producenten, og det gør det også for forhandleren. Godt. Det er sommer, og jeg besluttede mig for, at jeg skal ud og køre mountainbike. Så jeg vil godt have en Trick Mountainbike. Det var jeg inde at søge på. Så kommer jeg ind her og så trickbikes.com, de dukker op som nummer et, det giver selvfølgelig god mening, så klikker jeg med over på deres site, og her, der går jeg så op, og jeg siger, jamen der er cykler, så det er jo dejligt nemt, jeg vil godt have en mountainbike, indtil videre, god friktionsløs rejse, og så kommer jeg ind, så er der den samme forside her, mountainbike, se cyklerne, men nu scroller jeg bare ned, og lad os nu sige, at der er 173 resultater, men nu vælger jeg bare, jamen jeg synes, den her den ser interessant ud, så jeg går ind, kigger på den og siger, at den ser sgu fed ud, så jeg vil godt have den. Jeg kan ikke købe den på site, det er selvfølgelig irriterende, men øh, nu kan jeg så gå over hos den og finde en forhandler, og den kommer også frem og finder nærmeste forhandler, og jeg vil jo godt bare ind og se, om har de den på lager, eller hvad kan det nu være, så jeg klikker her, og så kan jeg se, at jeg kan gå over på deres website, og så er jeg kommet herover, og øh, nu skal jeg så til at finde track, der kan man sige, der kunne man jo have linket direkte ned til nogle Trek-cykler, men øh, jeg starter så heroppe igen, cykler, og de har så Trek her, så klikker jeg på den, og så bliver jeg sendt tilbage over på Treks website. Nu er det her bare et eksempel, og det kan man godt sige, at det er et galt eksempel, men det er sådan nogle ting, som jeg ser hver eneste dag, at små detaljer, de gør bare en stor forskel. Og i det her tilfælde, jamen så kan man sige, at cykelhandleren, som egentlig var, var, var første valg for mig, jamen jeg er væk fra hans side af nu, for jeg kan ikke se cyklerne over så der er stor sandsynlighed for, at jeg nu går på Trek og enten fortsætter her, eller at jeg går tilbage i Google, og så ligesom begynder at sige, så kigger jeg på dem, som der er heroppe, og siger, om der er nogle forskellige cykelforhandlere, som der har det. Og dermed var cykelhandleren, som vi så, jeg blev linket over til, de havde jo alle muligheder, men de, kan man sige, missede ud på det, fordi de sendte mig tilbage på Tricks website, og dermed over i armene på nogle af deres konkurrenter. Så det her, det er selvfølgelig noget, som man kan sige, at track, de skal have styr på, fordi det er også dem, der er med til at skabe den her dårlige oplevelse, men det er selvfølgelig også noget, forhandleren skal have styr på, fordi at de kan jo reelt set få meget gratis trafik via track, som jo ranker højt, og, de bliver anbefalet, fordi jeg bor i en radius, eller hvor de er nærmest mig. Så derfor er det bare sindssygt vigtigt, at man har styr på hele den her rejse, altså før, under og efter køb. Og der findes som sagt mange ting, som man kan få styr på. Men det, der er vigtigt for jer, det er, at man får styr på de vigtigste elementer i hver af de her faser. For har I først mappet dem, og har I først fået implementeret det, så vi oplever, at I står langt stærkere på den her rejse, og dermed så opnår I også nogle bedre konverteringer. Har du lyst til at læse eller se mere omkring den digitale købsrejse, så er du velkommen til at gå på mit website pleat.dk. Klik på den digitale købsrejse, så har jeg en længere video her og her, hvor jeg viser en masse cases og taler omkring det at arbejde med den digitale købsrejse. Og over på min blog, der har jeg også masser af blogindlæg, som handler omkring de forskellige faser i den her digitale købsrejse. Det ordene. Jeg håber, at det gav lidt god inspiration og ikke mindst motivation til at få styr på jeres digitale købsrejse.